Jeg hedder Michael, og jeg er den, der filmer det her. Og hun vil gerne vise, hvordan man laver en sov på sin arm, eller hvor man vil henne. Hey jo, alle sammen! Det vi skal bruge, det er sådan en ting. Nej. Sådan en viskeleder. Sådan en make-up-børste. En tus. 330. Rød og blå. Please stop that. Og en læbmad. Gerne en, der ikke lugter. Og nu vil jeg prøve det på Michael. Nej. Nej, tak. Hun har tænkt sig at gøre det på sin egen arm. Ja, det er rigtigt, Michael. Du har fuldstændig ret. Du starter med at tegne sådan en rød cirkel på din hånd. Nu kan jeg se det gamle fra den. Det må gerne være lidt realistisk. Sådan. En lille rund plet. Og dot. Så. Og så en blå. Skal jeg lige passe på, at jeg ikke tegner mig selv på bukserne. Det kunne se kønt ud. Det er nogle hvide bukser, så det er nok ikke så godt. Nej. Det slår min mor ihjel. Nå. Okay, det er ikke lige tænkt over. Sådan der. Nu kommer det til at se sådan nogenlunde sådan der ud. Det er lidt blåt inde i midten, og så er det rødt under. Det skal sgu nok blive godt. Nej. Så prøv at se, når jeg tegner med den her røde her, så skubber jeg alt det blå til siden. Ouch. That hurt. Nej. Og dem, der er lidt mindreårige, det betyder ouch. Det betyder au på engelsk. Og that hurt, det betyder, at det gjorde ondt. Det kommer til at tage sin tid. Okay, så når du har fået dem godt ud i hjørnerne. Som nu. Ud. Godt nok. Sådan der, sådan nogenlunde sådan. Sådan der. Det ligner jo sådan nogenlunde størkende sov. På en eller anden måde, som jeg ikke kan forklare. Så tager vi vores børste først. Brusher, kalder jeg det. Det er lidt ud, fordi det må godt ligne, det er blødt. Sådan. Det er min mors pudderbørste. Jeg har bare taget den fra hende. Det siger vi ikke til nogen. Har du fået lov til det? Så tager vi viskeleder. Wow, de unge. Og kører udenover. Se her, så skubber jeg ligesom noget af det der ned, for at give det en ro overflade. What the heck? What the fuck? Okay, det gik ikke så godt. Der. Det kommer til at tage 7 minutter, tror jeg. Der er kun gået 3 minutter. Hold da op. Nå. Det skal I så ikke høre efter. Det er lige meget, hvor lang tid der er gået. Sådan det. Også fra vores video må selvfølgelig ikke være mere end, jeg mener det, 10 minutter. 10 minutter. Så er vi ikke Facebook. Der skal vi have læbre med på. Skal vi være fine? YouTube-brugere, eller Skal vi være fine? ting. YouTube-ting, du der. Det dufter ikke engang nu. Ja, så kan I så høre, at det dufter så ikke en skid. Så smører det på udover, fordi så ligner det jo sådan noget slim. Ja, hold kæft, det ligner en gyserfilm på min arm. Ja. Og så er det til the brushen igen. Virkelig hyggeligt. Hun er så lige, jeg ved ikke hvad. Du er på coke, ej. Det vidste jeg sgu ikke. Sådan laver man jo så. Ja, så laver man et falsk sov. Ja. Og nu slutter vi videoen. Ses.